Jeg havde fået et par nye sko. De var så pæne, var basfarvede sko. Og så, da vi skulle i seng om aftenen, så stod de jo lige ved siden af min seng. Så blev det luftalarm. Så jeg gik i kælderen med de der nye sko på, og så mit tøj. Og sådan noget kan man jo grine af i dag, at det var så vigtigt for en lille pige at have sine nye sko på i kælderen. Men der gik man ned dengang i begyndelsen af krigen. Der var det op og i tøjet og ned af køkkentrammen, for der var lavet rum nede i kælderen.